Hvis du har smerte eller problemer med ryg, skulder eller nakke, så følg med her. Det at hænge er noget af det absolut bedste, du kan gøre for din overkrop. Når du hænger, så skaber du det, man kalder for dekompression på din ryggrad. Ved hjælp af tyngdekraften af din egen kropsvægt, så elongerer du din ryggrad, hvilket skaber en god blodtilstrømning til dine skuldre og ikke mindst væv i din ryg. En ortopædisk kirurg ved navn John Kirsch har skrevet en hel bog om, hvordan 99% af skulderrelaterede problemer kan løses ved blot at hænge. Det at hænge vil også hjælpe dig med at rette ryggen, og det fungerer meget mere effektivt, end at prøve at tvinge din ryg til at være ret, fordi du ved at hænge adresserer roden af problemet. Når du hænger, så træner du både dine skuldres styrke og mobilitet. Du kan hænge på 2 måder. Aktivt eller passivt. Når du hænger passivt, så slapper du af i dine skuldre og lader dem strække. Det træner din smidighed og mobilitet. Når du derimod hænger aktivt, så aktiverer du dine skuldre, hvilket træner stabilitet og styrke for dine skuldre. Træn både at hænge aktivt og passivt, og hop ind på min profil for